Hej, velkommen til. Nej. Kommer fra Penge og Privatøkonomi. Ja. Så vi skriver vin hver eneste nummer jo. Ja. Så skal vi smage en ordentlig vin. De fleste forbinder Australien med Shiraz. Og oftest det solbrændte, solskoldede, tunge 15% Shiraz. Så højt kommer vi ikke op i alkohol. Men jeg ved ikke, vi gerne smage alle tre, eller? Lad os bare starte fra den ende. Fra den ende af. Vi var engang inde på en restaurant, der hedder Første til Højre. Ja. Og vi fik den der Jähring Pinot Noir til den der, ikke? Ja. Ja. Helt fantastisk. Det er en rigtig god vin. Frugtige vin, det er, vi forsøger i sortimentet at få så meget frugt som muligt, for det er det, der egentlig egner sig bedst til mad. For hvis vinen er for tung og kraftig, så vil det oftest overdøde maden. Og så pågår stå og lave gør sig ud med maden, hvis man alligevel ikke kan smage den. Så det vigtige, det er frugten. Og det får man så bedst i de kølige klima. Barossa-dalen eller andre dale i Australien er meget varme, men der er nogle enkelte nicher i de små dale, som er køligere end de andre. Og det er så derfor, vi forsøger at finde vores vinhuse. Det er ikke dyre. Måske kostbare, men ikke dyre. Det var Plantation Shiraz. 279. Det er 12 flasker. Næsten brilliant klar og alligevel sort som peber. Og alligevel ikke marmeladeagtigt, ikke det ribena-koncentrat. Det er ikke solen, modningen, der er det gennemtrængende. Det er frugtnuancerne, som virkelig er en frugtbombe. Ja. Samtidig strukturen, ikke? Ja. Det sidste. Så er der så Jähring Station, Shiraz, Viognier Reserve. En lille smule. Der er 95% Shiraz og 5% Viognier. Og det laves med, at man blander druerne i stedet for vinen. Jähring mener, at Viognier-druen indeholder en molekyle, der blødgør gavsyren. Hvorved man så får en vin, der er meget mere drikkeklar, når den endelig bliver frigivet til salg. Der er også en restaurant i England, der hedder Fat Dog. Det er så husets vin. Det er jo 3 Michelin-stjerner. Intet mindre.